En dag, hvor jeg havde haft travlt og sådan noget, og så havde jeg passet Louise og Runes lejlighed, mens de var ude at rejse. Mm-hmm. Og så havde Louise sagt, at det var meget pænt og sådan noget, og jeg sagde, at det var ikke noget, jeg var også glad for tilliden og sådan noget. Og så sagde jeg, jamen, det er jo også nogle gange sværere at tage imod energi. Og der gik så et par dage, så Louise, hun fagde, fordi jeg havde det ikke så godt, om jeg ville have lidt mad med. Ej tak, sagde jeg, så det klarer jeg selv fint og sådan noget. Så sagde hun, Jørgen, kan du ikke huske, hvad du sagde det der med at tage imod? Og så sagde jeg, jo, det var også rigtigt nok. Men der skete så det, at jeg kom op lidt senere, og så ringede Louise, eller hun skrev på en sms, der hænger mad på din dør, Jørgen. Og så havde hun lavet lasagne til mig, og det hang så på døren, og jeg kunne spise, og det var meget sødt.